Det går godt, skat. Okay. Nu vi kun lige det sidste stykke her. Så er vi i bund. Fantastisk. Det er fem. Det er et pænt slag, at du kommer ned der. Jeg vil bare lige gøre opmærksom på, at det er mig, der kører ned af den der, der kommer der. Ligesom alle de der børn, der står i de der gode orange veste, men dem har vi selvfølgelig ikke set. Hvordan synes du, jeg har klaret det? Jamen, jeg er stolt af dig. Det er jeg. Du er fandme dygtig. Det er bare i orden. Jeg tror, du er den bedste skiskolelærer alligevel. Det må jeg sige. Det er dejligt ude. Ja, ikke? Jo. Ja da. Men det er altså også lige en nedfart, du har taget her. Hvad for noget? Det er en stejl. Ja. Ja, jeg kan godt mærke, at det går meget bedre, når jeg får lidt mere flad. Ja. Godt gået, skat. Skal jeg lige holde køren lidt, hvis du nu skulle skvat? Jeg står stille. Se, jeg har plov. Har du? Jeg har plov. Men det har du da. Sådan. Som en himmelstjerne sol, stjernen ville vise mænd til vor Herre Kristus ind. Vi har sin himmelstjerne, og når vi den følger gerne, kom og vis til Jesus Krist. Kom og vis til fantastisk sted her. Jeg står nærmest helt alene oppe på bjerget. Det er en dejlig piste her, som man måske kan se, hvis jeg holder kameraet rigtigt. Ved vejen på toppen af Grafenberg og så en lille tur videre. Det er livet. Og Vinnie, hun er på skiskole. Alles sehr okay. Gut. Nå, vi er på vej op på Grafenberg. Vi skal ned og have noget spiseligt. Et eller andet sted. Om det bliver Hans i hullet, eller det bliver Sonnalden, det får vi se. Hvad vil du helst? Hvor hyggeligst. Hans i hullet. Så er det der.
ned, så nu går det galt. Ja, nu vi tager hele vejen ned til... Ja, der er noget, man kan 10 sekunder til. Helt ned til Hans i hullet. Jeg kan godt anbefale deres snitsel herinde. Det er flot, skat. Hvem er dig? Her er min næve. Det betyder, at give mig 5. Super. Var det en god tur? Det var rigtig fint, tror jeg. Var du dygtig? Det ved jeg ikke. Hvad synes du selv? Det første stykke var fint. Spørg mig. Spørg dig. Jeg synes, du er dygtig. Tak. Hos pizza. Ja, det er flot. Hvor er det godt. Super flot kørt. Okay. Skal vi ned med liften? Ja. Okay. Han kan gå i spagat. Husk pizza, pizza, pizza. Ja, det er flot, Frederik. Du havde den faktisk, Frederik. Siden til bjerget. Sådan, ja. Var du ude i kritisk styrt der, Frederik?
Er vi klar? Hov, nu vender jeg forkert. Nu skal jeg gøre ligesom hende her. Prøv at blive der, så ser jeg, om jeg kan gøre ligesom hende instruktøren, hun gjorde i går. Hun var syg. Nu gør jeg sådan her. Det gør jeg ikke. Kan du gøre igen? Ja, pizza. Siden til, siden til. Det er samme vej som sådan der, det er en god måde at gøre på, Frederik. Er du tilfreds med hans kørsel? Ja. Er du tilfreds med hans kørsel? Ja, jeg synes, det går godt. Det synes jeg også. Kom han ned ud af den? Ja, ja, han har et styrt. Det var flot, Frederik. Jeg snakker mere strøm på. Det er altså meget fint, men jeg er glad for, at min lærer ikke havde to. Ja. Så går det, Frederik. Det er svært at køre her. Optag selv? Ja, ja. Skal jeg tage din serve eller noget? Ja, tak. Hvordan er det, kører sådan lige her, Frederik? Er det fint? Ja. Okay. Godt, Frederik. Hvem? Jeg kunne godt se lige pludselig så, jeg kom for langt ned, så kunne jeg ikke se jer. Ja, det er super. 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 Ja, det er super.
Ryger du cigaretter, Frederik? Det er Minis. Det er min. Men Minnie, hun er her ikke, så jeg er alene på afterski. Det er ikke lige så sjovt, men jeg er alene her. Og det var så den sidste skitur. Jeg har lige været på en dejlig piste nede fra sammen med Jørgen. Og ja, så er det hjemme på Danmark igen.